Hej Emil. Det er så mig og Emil i normal krop. Ja, det er det sgu. Yes. Hvad er det, der er i morgen? Der er en lille konkurrence. Det er en konkurrence om, hvem der vågner først. Nå ja. Ja. Den, der vågner først, skal så filme ham, den anden, som sover, og skal så pine ham helt vildt. Det er så det, konkurrencen er i morgen. Jeg kan fortælle lidt om det. Vi skal... Kom lidt til dig på. Vi lægger kameraet her på bordet. Den, der først vågner, tager kameraet, filmer personen, gør noget til ham. Men vil selvfølgelig ikke være onde. Lover vi. Men videoen kommer på YouTube, så den kan I se i morgen. Hej hej. Hej hej, og vi ser Jim Harry film. Nå, okay. Hej.